Halløj, og velkommen tilbage. I sidste afsnit havde vi Marie med. Det har vi ikke i dag, fordi hun er i seng. Og et eller andet sted, så blev jeg faktisk lidt øv over, at alle folk, de elsker de videoer med Marie. Jeg har aldrig fået så mange kommentarer, så mange views på en video, som på den med Marie. Jeg er sådan lidt, nå, så min datter, hun er altså mere spændende end jeg her. Ej, det er bare gas. Jeg kan godt forstå jer. Hvorfor fanden sagde jeg den der? Jeg kan godt forstå jer, fordi jeg synes også selv, hun er awesome, så selvfølgelig vil I også synes det. Jeg er bare glad for, at I tog så godt imod hende. Hun forstod ikke helt. Der var mange af jer, der sådan skrev, hilsen lige og sådan noget, ikke? Det fattede hun ikke så meget af. Hun synes, det var meget sjovt, at jeg sådan skulle hilse fra nogen, hun ikke vidste, hvem var, men derudover så forstod hun ikke så meget i det. Og nu er der rigtig, rigtig mange, som på hver eneste video det sidste lange stykke tid i den her Let's Play har kommenteret på, at jeg ikke har fået sat tag på. Så nu går vi i gang med taget. Grunden til, at jeg ikke har fået sat tag på endnu, det er simpelthen, at jeg ikke er sikker på, at jeg har nok de her stærres til at lave taget ordentligt. Men I vil have tag, nu får I tag. Ja, og så er der rigtig mange, der har opdaget, at jeg er blevet partner. Og grunden til, at jeg ikke rigtig har sagt noget om det, det er sådan set, fordi det er sket efter, jeg lavede min sidste video. Og så fordi, det er sådan lidt svært at sige det på en måde, så det lyder som om, eller så det ikke lyder som om, man blærer sig. Og det er slet ikke der, jeg er, eller hvad skal man sige. Fordi grunden til, at jeg blev partner, det er ikke for at tjene penge, fordi altså, lad os nu lige være realistiske omkring det her i Danmark, og når man laver det dansksprogede video, så får man jo ikke de der 100.000 vis af views, som man gør som amerikansk let's player for eksempel. Hvor det rent faktisk, man kan leve af at lave YouTube-videoer og være partner. Det kan man jo ikke. Det kan man jo ikke i Danmark. Det kunne være fedt, hvis man kunne. Og hvis man kunne, så ville jeg hellere end gerne gøre det. Altså, det ville da være fedt at kunne betale min husleje på at spille computer, det vil jeg da elske. Men desværre er det ikke sådan klaveret spiller, eller hvad skal man sige. Hvorfor hænger der en blok der? Det er træls. Men ja, det kunne i hvert fald være mega fedt, altså ingen tvivl om det. Og hvis I hører nogen sige, ej, jeg vil ikke være partner, fordi så er jeg shell out. Så er det oftest, fordi folk de har en lille smule ondt i røven over, at andre mennesker er blevet partners. Og jeg har også oplevet en del af... det var dumt. Jeg har også oplevet... Altså, jeg personligt har oplevet en del hate på det her partnershow. Men igen, når jeg nu fortæller jer, at det faktisk ikke er til at hverken leve eller dø af at være partner som dansker, så kan det være, at forhåbentlig, at nogle af de haters, der de slapper en lille smule af, fordi, altså, det er peanuts, man kan tjene på det, og jeg får ikke udbetalt noget som helst lige foreløbig, for det er sådan noget med, at det er $1 per 1000 views, så det er fuldstændig sindssygt mange views, man skal have, før det rent faktisk kan betale sig for det udbetalt alligevel, så, og desuden så skal 50% af det jo gå til skat, så, så der skal sæbe være mange views, før det kan betale sig. Så, ja, det jeg er mest glad for ved at være blevet partner, det er, at nu har jeg nogle flere indstillingsmuligheder på videoerne. Altså, jeg kan selv vælge thumbnailen, altså det lille billede, som man ser af videoen i sin subscription box der. Men derudover, så er der sgu ikke, så er der sgu ikke så mange fordele som dansker i hvert fald. Vi skal bruge noget mere cobble, så vi lige kan se. Vi har lige lidt her. Der var den. Jeg har stadig ikke helt vendet mig til det her tekstepack. Og der er mange, som spørger, hvad det er for et tekstepack, og hvad det er for nogle mods, jeg bruger. Og de kommentarer svarer jeg simpelthen ikke på. Fordi jeg ser episode 1, og så forstår I, hvorfor jeg ikke svarer på de kommentarer. Hvis I sidder sådan, ej, helt ærligt, på det kunne du da lige svare på. Nej, se nu lige episode 1, og så forstår I. Fordi der er det hele forklaret. Vi har jo lige her op igen. Nej, vi skulle have haft noget træ med. Flot. Jeg elsker den mod der. Shelf modden. Jeg synes, det er så hyggeligt. Vi tager lige 2 stacks med. Det må være godt nok indtil videre. Nu er jeg lidt spændt på at se, hvad det bliver. Altså, hvor godt taget bliver egentlig. Bum bum. Jeg har de sidste par dage bygget en del med Thomas 1808.
Der er et link til hans YouTube-kanal i beskrivelsen, og jeg synes, I alle sammen skal gå ind og give ham en subscription. Jeg har bygget en del med ham på blogs, og det er også ham, som jeg skal lave det her byggeprojekt med, hvor vi får brug for nogle af jer, der ser med, til at hjælpe til, og I kommer til at være med i en video. Og jeg ved ikke, om vi lægger den ind på Thomas' kanal endnu, og jeg ved ikke, om der kommer info på Thomas' kanal om videoen. Så for en sikkerheds skyld, så hop ind og subscribe derinde, fordi så får I i hvert fald information, når der sker noget, 100% sikkert. Altså, fordi hvis I både subscriber til mig og ham, så får I 100% sikkert besked, og I får at vide, hvornår I kan tilmelde jer, og I får at vide, hvordan I kan tilmelde jer, og alt det der. I kan ikke tilmelde jer nu, og jeg har det sådan, at de folk, som skriver og siger, hey, jeg vil gerne være med til det der byggeprojekt, der de automatisk diskvalificeret og får ikke lov til at være med, fordi I skal lige vente, for der er nogle, der er nogle krav og noget, som skal opfyldes, før man kan være med. Men ja, igen, tusind tak for den fantastiske modtagelse af Marie. Det var da rigtig sjovt. Altså, selvom hun har været med i et par videoer før, sådan, altså ikke lige så meget, men hun har trods alt været med, så I var meget glade for hende, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Altså, selvfølgelig er det, jeg er jo hendes far for fanden, så hvordan gør vi så lige her med taget? Og vi kunne jo godt lige sætte en til. Og så kan vi lægge stone slabs ovenpå. Jeg tror, det er det, vi gør. Altså, cobble stone slabs. Vi skal bruge noget mere den her cobblestone. Kan jeg ligesom få den på det hele? For vi kommer sæt med til at bruge mange stairs her. Nej, Brian, det var forkert. Øv. Så. Lad os se, om ikke vi kan få den ene side færdig, bare. Men ja, jeg har lige uploadet en video, hvor jeg viser mit setup, for der var rigtig mange folk, der spurgte, om ikke de måtte se mit setup, altså min computer, højtaler, headset, whatever. Jeg viste min mus frem, og han der skrev i, hvad for et kamera jeg optog det med. Og jeg ved godt, lyden er røvdårligt. Det var også en, der kommenterede ind på Facebook, hvor han skrev sådan eller med, jeg håber kraftigt, ikke du har givet for meget for det kamera der, eller sådan noget i den retning. Og til det, der kan jeg kun sige, jeg gav faktisk rigtig meget for kameraet i sin tid, men det var, altså det var, jeg købte det til at tage billeder med, jeg købte det ikke til at filme med. Og til at tage billeder med, der er det sublimt, altså der er det helt perfekt. Simpelthen 18 gange optisk zoom, det er fandme nice. Det får man ikke særlig tit på sine kameraer. Det gjorde man ikke dengang. Nu er det jo længe siden, jeg har været ude og lede efter digitale kameraer, så man kunne jo selvfølgelig købe sig sådan en mega spejlreflekskamera med alle mulige linser til og sådan noget, men det har jeg sgu godt nok ikke lige penge til. Altså, der skal jo også købes legetøj til Marie og mad til os og tøj til os begge to og sådan noget. Så det bliver der sgu ikke lige til lige forhåbentlig. Der var også en, der spurgte efter min PayPal-konto, så han kunne overføre nogle penge til mig i fødselsdagsgave. Og den har jeg kan ikke huske, om jeg fik svaret på den, men jeg gav i hvert fald ikke min PayPal-konto til ham, fordi jeg synes, altså tanken er rigtig, rigtig sød, men det ville jeg have det mærkeligt med. Jeg ville have det mærkeligt med at tage imod penge fra jer. Der var på et tidspunkt, da jeg havde server, der var der en, der donerede til serveren, eller donerede til mig, fordi han synes, jeg lavede noget fedt arbejde, og det gik så til serveren. Og det havde jeg det faktisk også lidt underligt med, fordi det er sådan lidt, ja, altså, brug nu jeres penge på jer selv. I skal ikke bruge dem på mig, altså, det er der fjollet. Der er da mange federe ting at bruge penge på, end sådan en gammel stodder, der sidder og spiller fucking computer, altså, come on. Det er bare min mening i hvert fald. Okay, vi får lavet den ene side færdig. Spørgsmålet er så, om vi kan nå at få den anden side færdig også. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, vi har stærkest nok til. Jeg tror ikke, vi har stærkest nok til. Det er flot, Brian. Åh, for helvede. Lad os nu lige se en gang. Du, du, du. Det er dejligt. Ja, ja. Og I må altså undskylde, min computer larmer sådan. Prøv at Malu, hun lavede den sjoveste video. Hvis I ikke har set den, så hop ind på hendes kanal. Det kan I gøre på flere forskellige måder. Den ene af dem er, at jeg har et link i beskrivelsen, hvis jeg husker at få det skrevet. Det samme gælder med Thomas' link. Det er ikke sikkert, at jeg husker at få det skrevet i, og det er ikke, fordi jeg ikke vil link til dem. Det er simpelthen bare, fordi jeg er glemsom. Men ja, der er link til dem begge to på min kanalforside.
Og Malu har så et ekstra link på min kanal for at sidde oppe i toppen. Der kan man klikke på hendes navn oppe i mit banner deroppe i toppen. Og så kan man så komme direkte ind på hendes kanal. Der lavede hun en video, hvor i hun fortæller alle jer, der godt kunne tænke jer at lave videoer som mig, hvordan I skal gøre det. No shit, hun giver faktisk en rimelig præcis beskrivelse af nøjagtigt, hvad man skal gøre for at lave videoer, som jeg laver videoer. Hvis I har set den, så ved I, hvorfor jeg sidder og smågriner lidt her, fordi jeg synes fandme, at den er sjov. Vi skal lige have noget mere mere cobblestone. Vi skal bruge rimelig meget, faktisk. Og det kan vi lige skulle sove. Hvor er der et skelet? Jeg kan høre skelettet, men hvor er det henne? Har vi ikke et svær? Der var et svær der. Hvor er du henne? Fuck, fjæs, der var du. Dø! Jeg vil jo gerne lige have det, den havde. Nå, det fik vi ikke. Ikke. Ej, okay, fail. Og så er der en del, der har spurgt, hvorfor jeg har slettet nogle videoer. Det bliver sådan insinueret, at jeg har slettet videoer for at ramme 100 videoer igen og igen. Og det er faktisk helt tilfældigt, fordi jeg har en del videoer, som er skjult. Og de tæller med, når jeg sidder og kigger på min kanalside. Nej, ikke på min kanalside, men inde på min videoside, der, hvor jeg kan se, hvad for nogle videoer jeg har op. Og der ser det altså ud, som om jeg har mange flere op end bare 100. Så det er ikke det skal man ikke for at ramme 100 videoer igen og igen. Fordi det jeg i og for sig er ligeglad med, hvor mange videoer jeg sådan har. Det betyder ikke så meget. Det der betyder noget, det er, at I kan lide at se med, og at I gør det, og at I giver thumbs up, eller thumbs down for den sags skyld. Fordi hatersne, det er jo det der skiller en almindelig YouTuber fra flokken. Ej, det er pis, men jeg synes bare, det er sjovt, når folk de hater, fordi det er oftest, fordi de har et problem med sig selv, som de ikke helt kan finde ud af at stå ved. Så sådan er det. Men jeg er i hvert fald glad for, at I alle sammen ser med mine videoer, og I hjælper mig alle sammen. Altså hver eneste gang, I går ind på en af mine videoer, så giver I mig et skulderklap, og selvom I så kommer med noget hate eller en thumbs down eller sådan noget der, så det giver jo faktisk mig opmærksomhed og reklame, og det er jo det, vi alle sammen sådan et eller andet sted stræber efter, når vi laver video på YouTube. Det er jo, at de skal blive set. Så det er jeg rigtig glad for i hvert fald, og det skal I have tusind tak for. Men hvor meget kobbel tror jeg, vi skal bruge? Altså, fordi vi brugte jo hold nu kæft, vi skal sgu da bruge meget. Lad os lige se en gang. Tror I 64 er nok? Det tror jeg altså ikke. Jeg ved det ikke. Hvorfor er det, jeg sidder og snakker til jer? I kan jo ikke rigtig svare mig lige nu. Det er jo sådan, nu jeg vil have svar, men det kan jeg ikke rigtig få for fanden. Hvor er din tosk? Hvad var det mere, jeg ville sige? Nå jo, men det jeg vil ved at sige med, at jeg har bygget en del med Thomas, det er, at Thomas er jo blevet medlem på Blocks, som jeg også er. Og det er den server, jeg sådan spiller hovedsageligt på. Jeg har fundet en anden server, og jeg ved ikke, hvem der er, der har den. Men der har jeg spillet lidt inden. Det er sådan en helt almindelig SMP-server. Uden det store chubang der, altså. Og det jeg godt kan lide ved den, det er, at jeg er 100% anonym derinde. Indtil videre i hvert fald. Og når jeg kommer ind, så får jeg lov til bare at spille på samme præmisser som alle andre. Det er lidt et problem, eller ikke et problem som sådan, når jeg lægger ind på mange andre servers, men det er et problem på nogle servers. At når jeg kommer ind, så står der bare, hey Brian, Brian, hey Brian, Brian, hey Brian, ved du hvad, Brian, nu kunne det godt være, at jeg lige kunne tænke mig at sige, ikke? Altså det er sgu sådan lidt, prøv at høre, jeg vil gerne sidde og spille lidt og hygge mig lidt og sådan noget. Det er ikke fordi, jeg ikke gider at snakke med jer, for selvfølgelig ved jeg da det, altså ellers så havde jeg ikke spillet på en server. Men det er mere det der med, at når mit navn det står i chatten 50 gange, så holder jeg helt op med at kigge. Fordi jeg kan ikke overskue det. Fordi jeg ved ikke hvem jeg skal svare. Jeg ved ikke hvor meget jeg skal svare. Jeg ved ikke. Og alt det der. Jeg håber I forstår. For jeg bliver bare super stresset af det. Så derfor så ender jeg med at slet ikke at svare på en skid. Og bare slå chatten fra. Altså tryk F1. Så kan jeg slet ikke se chatten. Sådan her. Sådan der. Ja. Så kan man slet ikke se chatten eller noget som helst andet. Og så render jeg rundt sådan her. Og failer her meget. Fordi jeg ikke kan se i hvert fald værktøj jeg har i hånden. Men ja. Prøv nu må vi fandme have nok. Hvor langt var vi kommet ned der? Vi var kommet ned i lag 45. Okay, det er okay. Det er da okay.
Men ja, jeg har spillet en del med Thomas inde på Blocks. Og så kan jeg fortælle, at den server, som Thomas og jeg, vi skal lave det her byggeprojekt på, det bliver inde på Alex Gameplay server. Inde på Alex og Emils server, som de har fået sponsoreret af Max Scream, eller der. Og det er vi rigtig, rigtig glade for, at vi får lov til at bruge deres server til det. Men de er også nogle gode drenge. Deres kanal, hvis I ikke kender den, hvilket I nok gør. De har jo psykopat mange subs. Så må ikke I kender dem. Hvis I ikke kender dem, så bør I i hvert fald kende dem. Fordi de er rigtig, rigtig søde og rigtig gode til det, de laver. Så jeg synes i hvert fald, I skal tjekke deres video ud. Men der har vi så fået lov til at bruge deres server til at bygge det her projekt på, hvor vi skal have en hel masse med ind. Så hvis I allerede er medlem af deres server, er det jo selvfølgelig en fordel for jer, at I ikke skal til at whiteliste sig alt det der. Fordi det vil jo være noget, vi ligesom kræver af jer, at I finder ud af, hvordan I bliver whitelistet, og så får det gjort selv. Vi vil ikke sidde og guide jer alle sammen til det, fordi lad os nu sige, der er 200 mennesker, der gerne vil spille med. Det er ikke usandsynligt. Hvis vi sådan prøver at se lidt overordnet på det, så det jeg laver mest af, det er jo Minecraft videoer. Så derfor må jeg gå ud fra, at det folk ligesom spiller mest, det er også Minecraft. Så derfor går jeg så ydermere ud fra, at når jeg har 1700 subs eller sådan en retning, at så er der måske omkring 200 mennesker, som godt kunne tænke sig at være med i det her projekt. Måske mere. Så derfor, hvis jeg nu skulle have 200 mennesker, der sad og skrev til mig, hey Brian, hvordan bliver jeg whitelistet, og jeg så skal sidde og forklare det til hver enkelt, så kan jeg ikke lave særlig meget andet end det. Så derfor vil jeg anbefale jer at gå ind på Alex og Emils kanal, finde deres link til Facebook, og så kigge deres Facebook-side igennem, fordi derinde der står det hele faktisk. I kan finde ud af alt det, I måtte ønske jer om, hvordan man bliver whitelistet. Det kan finde ud af på deres Facebook. Jeg har også linket til deres Facebook fra min Facebook, fordi, ja, det synes jeg, at jeg havde lyst til, fordi de er nogle søde drenge. Vi skal altså bruge mere kobbel. Lad os lige se en gang. Er det nok? 21? Lad os se. Har vi ikke også lige en plank? Det har vi ikke, nej. Og det havde vi sgu da. For helvede, Brian, din bot, nej. Og lad os lige få fjernet alt det her lort. Har jeg ikke en skovl på mig? Det burde jeg have. Det har jeg selvfølgelig ikke, nej. Nå, vi gør det på den hårde måde. Men ja, altså hvis man så vil ind og være med til det her timelapse projekt, hvor man... jeg ved ikke, hvordan vi gør det, men jeg vil sørge for, at alle, der er med, de får deres Minecraft-navn nævnt i videoen, eller i videobeskrivelsen, eller et eller andet. I skal i hvert fald nok få credit for jeres arbejde. Ingen tvivl om det. Og ja, I kommer så til at medvirke til et bygningsprojekt af de større. Et, som jeg personligt venter mig ret meget af. Og jeg skal lige have snakket med Blocks-folkene, om jeg må vise noget af det, som Thomas og jeg har bygget derinde. Eller så kan I se det, hvis I subscriber på Blocks' kanal. Men jeg skal lige have hørt, om ikke vi må prøve at vise det frem for jer, så I kan se, hvad for et... Vi har et kvalitetsniveau, der ligger forholdsvis højt. Vi vil gerne have, at folk er gode til at bygge, ellers så vil vi sådan set helst være fri for, at de spørger, om de må være med. Og det er ikke for at være arrogant eller nedladende eller noget som helst. Det er simpelthen bare, fordi vi gerne vil lave et rigtig flot projekt. Oh. Har jeg det på pis? Nej, det har jeg ikke, for det var skidt lidt. Det ser sgu da meget godt ud, hva'? Okay, så er der faktisk gået en episode med at lave et fucking tag. Er I så tilfredse nu? I næste episode, der synes jeg, at vi skal prøve at komme ned og se, om ikke vi kan ramme nogle diamanter. Fordi hvis jeg nu begynder allerede nu, så er det sgu da vel for fanden til at huske i næste afsnit, at det var det, vi var i gang med. Så hvis vi bare fortsætter en enkelt stribe ned her i bunden af minen, så tager vi den sgu lige derfra. Men vi kan jo lige starte. Vi har lige et enkelt minut at løbe på endnu. Kom så ned i bunden, Brian. Så hvis vi tager den her opfra, og så kører vi bare ned i det her lag, i den her række hedder det. Nå. Lad os lige få gemt det der af vejen, smidt nogle stone pickaxes ned. Sådan der. Der var nogen, der bad om, at... nej, det har jeg vist lige fortalt jer det her med, at,
at når jeg klipper min video, så får jeg at vide, at jeg ikke skal klippe min video. Når jeg ikke klipper min video, så får jeg at vide, at jeg skal klippe min video. Når jeg spiller Minecraft, så får jeg at vide, at jeg skal spille Spore. Når jeg spiller Spore, så får jeg at vide, at jeg skal spille Minecraft. Når jeg spiller et eller andet, så får jeg at vide, at det skal du ikke spille. Hvad er det for et lortespil? Hvorfor gør du det? Hvad er nu det for noget? Hvorfor spiller du Sims? Og hvornår kommer der noget Sims? Og altså, jeg laver videoerne, når jeg har lyst til at lave dem. Så kan det ikke siges meget bedre, fordi det er sådan, det er. For jeg laver, som sagt, videoer for min egen skyld. Jeg laver videoer, fordi jeg synes, det er hyggeligt og sjovt at lave. Og fordi, ja, fordi jeg godt kan lide det. Altså, jeg synes, det er skide hyggeligt, og jeg nyder det. Det er mit frirum. Det er her, hvor jeg stresser af. Det er, når jeg sidder og spiller computer, fordi, altså, om jeg optager det eller ej, så det er en af de ting, jeg godt kan lide at lave. Altså, jeg kan godt lide at sidde og spille computer. Jeg elsker det. Og jeg har tænkt mig at gøre det, om jeg optager det live, men jeg synes bare, det er sjovt at optage det. Fordi der er tilsyneladende mange, der synes, det er fedt at se med på. Så igen, tusind tak, fordi I gider at se med. Fordi det gør jo, at jeg synes, det er endnu sjovere at optage, når der faktisk er folk, der gider at se det. Altså, det siger jo ligesom, lidt ligesom sig selv. Hold da kæft, der er meget kul der, mand. Men ja, hvis I skulle have en guide til, hvordan I laver videoer præcis som jeg gør det, så skal I hoppe ind på Malus kanal Prima Luxus. Og der er link i beskrivelsen, hvis ikke jeg har glemt det. Hvis jeg har glemt det, så mind mig lige om det. Og ellers så er det på min kanalforside, allerøverst oppe. Der står der, tjek min kærestes kanal ud også, eller sådan noget i retning. Og så er der starter Prima Luxus. Så skal I bare klikke på det, så kommer I direkte derind. Og der har hun en video, hvor hun viser, hvordan man laver video, ligesom jeg gør. Det er fandme sjovt. Men hun er generelt sjovt. Det er også derfor, hun er min one and only. Hun er pisseskæg. Hun er absolut det sjoveste menneske, jeg kender overhovedet og har mødt nogensinde. Og ja. Jeg er bare glad for mine skatter. Og se nu der, nu kommer der til at gå for lang tid igen. Men nu er vi allerede nede i lag 34. Så vi stopper her. Og så fortsætter vi i næste episode med at komme ned og se, om ikke vi kan fatte nogle diamanter, fordi nu har jeg jo spurgt i en af mine videoer, hvor mange diamanter jeg sådan får i gennemsnit per sæson Minecraft, og det er sådan noget, det er sådan nede på en diamant per sæson, og det kan vi ikke have hængende på os. Så det skal vi have ryddet op på. Vi skal have fundet mange diamanter, eller ikke mange måske, eller jo, det skal vi. Så, nu sagde jeg det. Vi skal have fundet mange diamanter. Skal vi sige, at et af målene, det er at få en diamantrustning. Det er sådan et delmål. Så kan vi have et større mål, der hedder, vi skal til Nether. Jeg kan ikke huske, om jeg allerede har fået sandmål op, men nu laver jeg lige nogle nye i hvert fald. Vi skal have en diamantrustning, og vi skal til Nether. Det er hovedmålene for Let's Play'en. Så kan vi altid se, om ikke vi kan finde på noget mere. Altså, jeg ved ikke, end måske. Det finder jeg lige ud af, om jeg gider. Det behøver I behøver ikke at sige, om I gerne vil se det, fordi det er sgu ikke sikkert, at jeg gider til enden, når det kommer til stykket. Fordi jeg har været der, jeg har besejret dragen, og ja, så var det sgu heller ikke sjovere. Altså, det er jo fedt nok med alt det XP, man får. Man får mega meget XP. Så kan man rigtig enchant sit lort, og det er jo fedt nok. Men ja, jeg ved ikke. Jeg synes måske bare, at det er lidt sjovere at fise rundt og bygge egentlig, end jeg synes, det er at smadre bestemte ting og sådan noget. Hvad er nu det for noget, det her? Ja, vi skal til at stoppe nu. Nu kan I garanteret heller ikke se en skid. Der er også en masse, der har bedt om, at jeg sætter flere fakler. Og det prøver jeg virkelig på. Jeg prøver virkelig på at få sat så mange fakler som muligt. Samtidig med, at det passer til mit OCD her, så faklerne står ordentligt. Jeg mener mig om, der er nogle fakler her, der ikke helt hænger sammen. De to der, det ser helt forkert ud. Nå. Det kan vi ikke gøre noget ved. Vi stopper her, og så fortsætter vi næste afsnit, hvor vi skal ned og jage efter diamanter. Diamanter! Brian from Denmark, signing off. Peace.